godt nok. Ah, for... Bare stille og roligt, Bjarke. Prøv at stoppe, Bjarke. Hvad? Stop. Jeg tager dig, Jens. Stop. Jeg prøver. Vi bakker bare igen. Ja, der bakker vi. Der er ingen gang til. Lidt mere ud til højre, Bjarke. Jo, det kan du da godt. Det gjorde du da sidst. Så skal vi da over i tvivl. Ja, men den der, der den lå i helt inde ved mig. Ja, det er hurtigt. Det er lille pump, jeg ikke det. Så er det godt, så to. Jeg skal lige have. Det er svært at se dig. Ja, det er fint. Ja, det er ellers, jeg næsten holder den ned. Hvordan skal vi styre den herover? Ja, så man kommer med herover. Skal vi styre den eller hvad? Ja. Skal vi trække lidt eller gøre noget? Nej, ja... Trække jeg lander mig lidt, jo. Så får grillen bedre, ja. Igen. Kan vi det? Ja. Ja. Så du lige pludselig prøver noget eller andet. Retningen den passer her. Jo, helt sikkert. Bare de holder til samme hende, men... Og landmåler kommer også. Ja, der snakker vi om, at der må man en svømme af bøjene nede på en tryk, og så vente, og så svømme ud af den med den samme bøj. Jo. Det koster nogle luft at arbejde. Det er ikke noget. Men de har ikke skiftet plaster endnu. Jo. Tror du det nye nu her? Ja, det er det ikke mere. Havde det ikke mere, eller hvad? Betal over, eller hvad? De sparer fandme gerne med at have det godt.